På et tidspunkt så blev vi gjort bekendt med, at man inde i hovedkvarteret fandt, at det antal døde, vi opgav, ikke var det rigtige antal, men at vi overdrev det. Og vi skulle kun opgive de folk, eller de døde, vi så på stedet. Men hvis vi holdt os til det, så blev det jo et urealistisk tal. Så blev tallet jo alt for lidt i forhold til det var. Så jeg besluttede mig for at besøge nogle lighuse, og fik et par frivillige med. Og jeg kan betro jer, selvom jeg har set meget, jeg har aldrig set så mange lig samlet på ét sted. Jeg skal lade være med at gå i detaljer, for det er ikke særlig behageligt. Jeg har aldrig set så mange, og når man ser på de film, man har set fra 2. verdenskrig med lig, der var stablet op, så ved jeg lidt om, hvad det var. Det blev selvfølgelig også indberettet, men blev ikke særlig vel modtaget, fordi der var ingen grund til at vi sendte nemlig billeder ind, eller der var ingen grund til at sende disse billeder ind til hovedkvarteret. Det var for ubehageligt. Men det er jo verden, som den er. Jeg skal så skynde mig at sige, at noget tilsvarende måske skete også på den anden side. Der skete nogle andre ting på den vestlige side. For eksempel kidnapninger og så videre af de, der var pro-russiske.